Gizmo. Den er 5:13 her fredag morgen. Vi er lige kommet op i stien. En tilfældighed, så er jeg 4:15 i morges. Så jeg kan lidt lidt. Høre fuglen, de synger. Så jeg går først i stien klokken 5:05. 5:10. Så kom der en buk heroppe på sporet. Jeg kan bare se det over ørerne. Der er hovedskudsbær. Så er det 105 meter. Det ser ud som nogen af hunden, men jeg tror, jeg har ramt den. Hvad så, Gizmo? Ligger den der? Hvad? Er den der? Hvad har vi fået? Ja, det er en lille fin en. Det er 6 hænder.